Siden tidernes morgen i Sunville. En fredelig by med borgere i Sunville uden en kryptisk krig over bøgen. Og jeg glemte næsten. Her i Sunville ser vi heltene fra Sunville, Crimson, Candy, Planet X-Mars-borgerne, Suki, Alexis, Imperial og Microsoft-banden slappe af i Crimson Studios for at begynde på dette nye teenage-eventyr. Crimson, vågn op. I dag er dagen. Ja, i dag er det lørdag. Du må hellere være en god direktør for dit studie og være leder af dit studie. Hold da op, er I allerede vågne? Wow. Væk alle sammen. I dag er den store dag. Alexis og Olive, vågn op. Stå op og vær friske. Er I begge klar til spændingen? Fedt. Ja, Olive. I dag er den store lørdag. Lad os gå og kalde på de andre. Kom så. Når Planet X-Mars-borgere, vi tre er vågnet op til den store dag. Jeg må give dig ret, Lus. Vi er klar til den store lørdag. Jeg også. Hør her, Larsen. Jeg tror, at Candy og Prince vil annoncere, at vi skal i biografen. Giv agt, Sony Van Helden. Vi tager i biografen til den store lørdag. Fedt. Hørte du Crimson sige, lad os tage i biografen? Ja, dette er den bedste dag i vores liv, min skat. Ja, endelig skal vi i biografen. Det er så fantastisk. Wow, det her det er fantastisk. Vi skal til at se filmen, ja? Jeg er enig med dig. Thunderbirds 501. Det her, det bliver den bedste film nogensinde. Ja, jeg er enig med jer. Jeg er nødt til at fortælle min elskede Candy, at vi skal se en film.